Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Der har jeg rod, derfra min verden går. Jeg tror, man er dansk, når man ønsker at være dansk og opfatter sig selv som dansk. Og når er sådan, at de danske love går over eventuelt tro. For mig at se, så er man dansk, når man føler sig dansk. For mig er den egentlig ikke længere end det. Det der med, at man ligesom solidaritet og fællesskabet og støtter og hjælper hinanden, det er sådan noget, det jeg kalder det, jeg definerer det danske. Det er man, når man er født i Danmark. Det er man, når man har et dansk statsborgerskab. Det er man, når man har en vis rummelighed og accepter andre mennesker. Jeg er den opfattelse af danske værdier eller vestlige værdier, ikke er noget særligt, men at du kan, fordi du kan finde de samme værdier og de samme holdninger overalt i verden, hvor du kommer frem. Hvornår og hvordan er et menneske, en borger, egentlig rigtig dansk? Hvis man prøver at finde en definition på danskhed hos en autoritet som Gyldendals Den Store Danske, så kan man blandt andet læse, at litterære og kulturelle fyrtårn Grundtvig i 1836 definerede det særligt danske som enheden af kongehånd og folkestemme, fædreland og modersmål. Men også at Grundtvigs ældre kollega Ludvig Holberg i 1729 bestemte, at den danske nations art og egenskab som lydighed mod øvrigheden og med middelmådigheden som dyd. Det jeg ofte hører også er, at udlændinge i Danmark, som er nytilflyttere, de er frustrerede over, at danskerne ikke er så imponeret over ret mange ting. Man kan ikke rigtig imponere en dansker over en stor bil eller et stort hus, eller man har en helt fantastisk titel. Fordi danskere, det er bare nogle mennesker, som er svære at imponere. Hvis man skal imponere en dansker, og man skal gøre det, så skal man vise nogle ting, og man skal præstere nogle ting. Det er ikke nok at have titler i Danmark, det er vi sådan set ret upåvirket overfor. Jeg føler mig dansk, fordi at jeg elsker det danske samfund. Jeg elsker den måde, det er skruet sammen på. Jeg elsker den måde, vi gerne vil tage os af hinanden på. Og jeg elsker, når vi står sammen om ting i det danske samfund. Og det kan være alt lige fra politik til fodboldlandskamp. Der er mange ting, jeg føler mig dansk på. Din del af danskheden. Interessen for at definere danskhed har fået en opblomstring i takt med de nationalkonservative strømninger, der har sat sit præg på det politiske landskab og den offentlige debat om dem og os og integrationspolitik i Danmark de sidste 30 år. En interesse, der i et historisk perspektiv første gang dukkede op i starten af 1800-tallet, hvor det dengang større danske rige måtte afgive Norge til svenskerne, og pludselig stod med en befolkning, hvor det nu ikke kun var 25%, men 40%, der overvejende talte tysk. En situation, der satte gang i en debat om, hvorvidt man var rigtig dansk, hvis man ikke talte det danske sprog. Jeg er dansk. Jeg er født i Frederikssund. Jeg har altid været dansker. På den måde er jeg meget dansk i det. Min kone, hun er fra Frankrig, men hun er kommet til Danmark. Hun er født i en fransk, eller dansk-ungarsk familie i Frankrig. Hun kom til Danmark, da hun var 6 år. Og nu snakker hun perfekt dansk. Så når egentlig er hun dansker, hun er ikke rigtig dansker. Og mine børn, de sagde det til mig, far, vi er jo bare danskere, men der er bare nogen, der forventer, at man har grøn eller blå øjne for at være dansker. Lige så når man er født og opvokset i Danmark, så synes jeg, at man er dansker.
Da vi kom til Danmark som flygtning i sin tid tilbage i slut 80'erne, der var det ret enkelt, mine forældre stillede op for os. Det er jeres nye land, tag det til jer og være en del af det. Så det har vi egentlig gjort på alle leder og kanter. Jeg siger ikke, at folk skal gå helt i ekstremer, og man skal spise det, der forbyder, eller hvis ens religion forbyder det osv., men jeg siger, at det at kunne engagere sig i det danske samfund, kulturen omkring de værdisæt osv., der er. Så jeg kan så relatere mig til det på den måde, at jeg er gået all in i dag, og dansk gift, har to danske børn, og prikken på i, det var vel, at vi også blev hvide i en dansk folkekirke, og det var mere af symbol og kærlighed til hinanden, og respekt for, at jeg kom fra en religion, og min hustru, som er dansk, er født kristen. Der er et socialpsykologisk begreb, som hedder spejljeg, og det går ud på, at ligesom, når jeg kigger i et spejl, så kan jeg se, hvordan jeg ser ud, finder ud af, hvordan jeg er. Så kigger jeg i det sociale spejl, det vil sige andres, kan man sige, reaktioner på mig. Og så prøver jeg at danne mig et billede af, hvordan de andre oplever mig. Så hvis man oplever, at andre ser på en som dansker, så vil det ligesom bekræfte og forstærke den følelse, som man har ind i sig selv, at jeg er dansker. Men hvis de to billeder er i modsætning til hinanden, hvis man får signal, at du er udenfor, du er fremmed, du er ikke dansker, så vil det stå i modsætning til de følelse, som er ved at udvikle sig, at man oplever sig og føler sig som dansker. Så når for eksempel Mette Frederiksen kommer og siger til nogle unge mennesker, som måske er født i Danmark eller er dansk statsborger, og kalder dem for indvandrerdreng, så er det ligesom et billede, de får af en myndighedsoplevelse af dem som fremmed. Og det står i modsætning måske med den oplevelse, som er hos dem. Behovet for at definere det særlige danske blev som nævnt stort i 1800-tallet, hvor Danmark ikke kun mistede Norge, men også Slesvig og Holsten og det meste af Sønderjylland efter krigen i 1864. Et behov, der så heldigvis kunne dækkes ved at søge længere tilbage i historien, hvor vikingerne, de harnisk klædte kæmper, havde draget ud fra de brede bøge og den salte Østerstrand, for at erobre verden. Inden de igen kom hjem til det yndige land, hvor Dannebrog vejrer i Frejas sal. For mig at se, så handler det om, at man tilslutter sig det fællesskab, som vi har i Danmark, og man går ind for de danske værdier, såsom ytringsfrihed og demokrati. Og det uanset om det er, man er kristen, eller man er muslim eller jøde. Så længe de danske lov og regler går over det, så kan man for min skyld godt få lov til at kalde sig dansk. Det har egentlig ikke nogen betydning for mig, fordi jeg bilder mig heller ikke ind, at hvis jeg rejser til Thailand, så bliver jeg jo ikke til Thai. Så det er et spørgsmål om, vil man gerne være dansk, eller vil man gerne være eksempelvis en tyrker, der bor i Danmark? Jeg synes, der er fire væsentlige karaktertræk eller værdier, og det er tolerance, det er solidaritet og tryghed og tillid. Og det lyder jo som sådan nogle lidt kedelige og almengyldige begreber, men det jeg bare kan se, det er, at hver gang vi får problemer som individer eller som samfund, så er det, når vi ikke kan leve op til de værdier. I 1900-tallet er der selvfølgelig under den tyske besættelse fra 1940 til 45 et behov for at markere noget særligt dansk, blandt andet med store alsangstævner, med nationalt sindede sange som Der er et yndigt land, og I Danmark er jeg født på repertoireet. Sange, der igen blev fundet frem og støvet af, da der i 1972 skulle være folkeafstemning om, hvorvidt Danmark skal være en del af det dengang lille europæiske handelsfællesskab, EF eller EEC. De danske værdier, jeg er opvokset med, der var man imødekommende, og man var uskyldig til det modsatte var bevist. Jeg er vokset op med en meget rummelig familie, men man hjalp hinanden.
hvad min farmor fortalte i deres villakvarter, hvis nogen manglede smøret eller noget andet. Jeg voksede op med naboen, der kommer hen og siger, hov, jeg har lavet en hel masse mad, værsgo. Det er sådan et Danmark, jeg er opvokset i. Hvis man kørte forbi en bil, nu havde punkteret, så stoppede man og hjalp hinanden. Det er danske værdier. Jamen for mig er det at være dansk, det er i virkeligheden at spille folk bedre, at gøre en indsats i forhold til lokalsamfundet, som gør, at alle kan være med og bidrage til det store fællesskab. Hvor behovet for at definere en særlig danskhed i 1800- og 1900-tallet voksede ud af konflikter med omkringliggende nationer som blandt andet Tyskland, så opstod der i det nye årtusind nye fjendebilleder, da flygtninge og migranter fra Mellemøsten og Afrika begyndte at skille sig ud i bybilledet. Jeg vil opfordre til, at man gør, hvad man kan for at sprede dem. Og det hele taget, så er jeg helt grundlæggende af den opfattelse, at flygtninge, som blandt andet flygter fra Somalia af, synes jeg er meget store afstander at flygte over. Gadebilleder, det påvirker mig. Alle folk, det kigger mig sådan. Det er dem, det står der, aviserne går. Hvad er det for noget folk? Det, det drejer sig om, det er, at vi mener, at bristepunktet er nået. Så da de gamle borgerlige partier, Venstre og Konservative, tog det højrenationalistiske Dansk Folkeparti med som et regeringsbærende parti i nullerne, så blev der igen sat fokus på at fremhæve danskheden. Din bumse, onkel! Kulturkanonen er 96 fantastiske værker, som giver en invitation til at komme ombord i dansk kultur. For eksempel da den daværende kulturminister Brian Mikkelsen i 2006 præsenterede en meget omdiskuteret kulturkanon, hvor man på 250 sider kunne læse sig frem til det essentielle i den danske kulturarv. En kulturkanon, hvor man både kunne møde solvognen, Liva Weel, Holberg, Sylfiden, Vor Frue Kirke i København, Legoklodsen og De Små Synger. Tanne Rose var et vakker barn, vakker barn, vakker barn. Tanne Rose var et vakker barn, vakker barn. Den skal jo bruges til fortsat debat, men også i folkeoplysningen, i undervisningen, i uddannelserne og opdragelse og integration og alt, hvad der har med værdier at gøre. En kulturkanon, der blev fuldt op, da Venstres Bertel Haarder i 2016 kom med en såkaldt Danmarkskanon, der fastlagde de 10 vigtigste danske værdier, som for eksempel den kristne kulturarv, hygge og frisind. Ja. Yeah. Jeg tror, der er 100.000 eller 5 millioner forskellige opfattelser af det. Men faktisk så synes jeg, at det at være dansk, eller danske værdier, det er lidt af en myte. Det er lidt af en myte, og det er også lidt af et elastisk begreb, som kan strækkes og bøjes, alt efter hvad man skal bruge det til. Jeg føler mig fuldstændig dansk, og det er ikke fordi, jeg nødvendigvis er så stolt af det. Jeg ville faktisk gerne have været en lille smule udenlandsk. Så det er ikke sådan... Jeg er en lille smule svensk. Det lyder lidt mærkeligt, men det er fordi min far var lidt fascineret af Sverige. Og derfor hørte jeg sit svenske viser og sådan noget. Så der er noget ved Sverige, jeg er en lille smule svensk i mig. Selvom jeg ikke har haft noget som helst på Sverige at gøre andet det. Men jeg kan helt klart sige, at jeg er dansk, og jeg er mere dansk end min kone. Men ikke, jeg synes ikke, det er positivt, det er mere det. Det lyder nærmest positivt at sige, at jeg er dansk, men sådan har jeg det ikke. Jeg synes ikke, det er på. Jeg synes faktisk, jeg mangler noget. Jeg kunne godt tænke mig selv, at jeg var en lille smule mere noget andet også. Det ville være fedt, synes jeg. I dag er det en helt særlig dag. Et dansk statsborgerskab repræsenterer nemlig, at man bliver fuldgyldigt medlem af det danske fællesskab med alle de muligheder, rettigheder og forpligtelser, der følger med. Som nævnt så opstod der i visse politiske kredse i nullerne et stort behov for at definere en særlig danskhed. Noget der også førte til, at der i dag bliver stillet særlige krav til de, der søger om dansk statsborgerskab.
Siden 2007 har ansøgere til et statsborgerskab skulle bestå en indfødsretsprøve, hvor man skal svare på spørgsmål om for eksempel, hvilken dansk konge, der i 900-tallet satte en runesten i Jellinge, hvorfor vi fejrer Sankt Hans, hvem der opdagede elektromagnetismen, eller hvilken arkitekt, der har tegnet rådhuset i Aarhus. Respekt, præcis, fordi det viser også, at man har respekt også for det modsatte køn. Opnåelse af indfødsret i kongeriget Danmark. En indfødsretprøve, der siden 2019 er blevet udvidet til, at man også i forbindelse med den ceremoni, hvor man får sit statsborgerskab, skal give et håndtryk. Og jeg synes også, man skulle overveje, om man har søgt statsborgerskab i det rigtige land, hvis man har et problem med at give hånd til det modsatte køn. Og nu senest i april 2021 med yderligere betingelser, hvor et flertal med den socialdemokratiske regering, Venstre og de konservative, kræver, at man skal have været i lønnet arbejde de sidste 3,5 ud af 4 år, og svare på 5 særlige spørgsmål, hvor man bekræfter kendskab til danske værdier. Jamen det ved jeg jo ikke rigtigt, hvordan du vil definere det, men når omverdenen, kan man sige, ligesom vurderer en hvilken som helst person, om man er vedkommende dansk, eller er vedkommende på vej til at blive dansk, eller hvordan man nu ser på det, jamen så er det jo noget med, hvordan taler man sproget for eksempel, eller forsøger man på at komme til at tale sproget, læner man sig op af de ting, som Danmark er bygget på, altså foreningsliv, demokrati, frisind og så videre. Jamen det er jo de ting, som man siger, som man udefra betragtet bruger som vurderingsfaktor på, hvorvidt en person synes at være dansk eller på vej til at blive dansk, eller hvordan man nu skal sige det. Jamen helt enkelt, når man kommer til et land som Danmark, hvad enten det er frivilligt eller af tvang, så handler det om at tage det ansvar på sig, der hedder, at vi bidrager til fællesskabet, vi bidrager til lokalsamfundet, og man bidrager på arbejdsmarkedet. Og sidst men ikke mindst, at man tager grundloven af de værdier, frihedsrettigheder, vi har til sig. Det er grundlæggende det, jeg forbinder med danskhed. Og så er der en masse omkring kultur og nogle værdier, der hører med dertil. Men efterhånden er vi jo meget europæiske, globale i vores danskhed, så den er lidt svær at sætte ord på. Man skal lige en herre fra Danmark. Det er der rigtig mange, der går og siger, som går og snakker om danske værdier og danskhed. Men så er det, jeg plejer at spørge dem, og så siger, har du set dig i spejlet? Hvad gør dig til den, du er, i forhold til den, der går derover? Jeg har haft punkerhår, og jeg har aldrig nogensinde blevet stillet det spørgsmål, om jeg var dansk nok. Jeg har også gået med tørklæde. Der blev jeg lige pludselig kaldt forræder. Men det er noget nyere. I Kalundborg, hvor jeg kommer fra, der var rigtig mange flygtninge, der kom, og der er ikke nogen, der har stillet spørgsmålstegn ved deres danskhed. Når de er kommet, de har lært dansk, de bor her, de var ligesom alle os andre. Det er sådan en retorik, der er kommet med, nu skal man bevise, at man er dansk, man skal bruge de danske værdier. Men det er jo et svævende begreb, der hele tiden udvikler sig. Jeg har været her i lang tid, hvor lang tid er det, 37 år. Hvis du spurgte mig for 30 år siden, så ville jeg måske ikke svare med samme sikkerhed om, at jeg føler mig som dansker. For mig gik det faktisk ret lang tid, inden jeg begyndte at føle mig som dansker. Men jeg kendte også mange, hvor der ikke gik så lang tid. Så det er også meget individuelt, hvor lang tid det går, inden man ligesom oplever den tilknytning og den tilhørsforhold, at man vil så opleve sig selv som dansker. Hver sommeren vil blomster singe mere rigt end herned til den åbne strand, hvor står fuld månen over kløverenge. Hvis man ikke har lyst til at definere danskheden alt for firkantet, så noget med gris på gaflen og nøgne kvindebryster på stranden, så kan det ofte være lettere at forklare noget med det, som det ikke er. Nej, det er jo meget kontroversielt, hvornår man ikke er. Men for eksempel for mit eget vedkommende, hvis der sker noget i det her land, som jeg ikke synes er særlig solidarisk, eller som får mig til at tænke, åh, det er ikke sådan her, jeg opfatter mig selv som dansk, så kan det godt være, at man bliver sådan lidt, er det her så dansk? Er det sådan, vi er? Ja, altså det er ikke dansk at lave show off, altså at gå rundt og vise sig, eller pynte sig med lånte fjer. Man skal huske, hvem man er, og man skal huske, hvor man kommer fra.
hvis man sådan en typisk dansk person finder ud af, at en person pynter sig lidt for meget med titler, eller ikke rigtig står ved, hvem man er, så bliver man gennemskuet, og så passer man ikke rigtigt ind. Altså, vi er et ukompliceret folkefærd, og det her med at gøre sig til, det er uinteressant for os. Altså, det er i hvert fald ikke dansk noget af det, som vi har set ude i vores mose omkring imamer, som læner sig mere op af sharia-lovgivning end op af det danske demokrati og de danske love. Det vil jeg i hvert fald på ingen måde definere som dansk. Det er i hvert fald et eksempel på noget, der absolut er udansk. Jeg kan godt lide det der begreb, man bruger det, udanskhed. Altså, man kan definere udanskhed på mange former. Altså, man kan sige, at man er udanskhed, bare fordi, altså, hvis for eksempel en person, der kører sådan noget sort arbejde, eller ikke betaler skat, så siger det, at det er jo udansk. Altså, udanskhed. Altså, og så synes jeg personligt, det med værdidebatten i Danmark, hvor man kører folk, dem og os, det er også i den grad udanskhed. Altså Danmark, altså da jeg kom til Danmark i 1990, så en af de gode ting, som jeg tog mig til mig selv, altså det var blandt andet det der med, at man ligesom solidaritet og fællesskabet og støtter og hjælper hinanden. Det er sådan noget, det jeg kalder det, jeg definerer det danskheden. Men i dag, man går med små sko, man definerer danskheden med hudfarve, men definerer også danskheden i forhold til, hvilken madretter, altså, eller det, hvad for noget mad, man har i køleskabet, og det synes jeg, det er noget pjat. Jamen, det ved jeg ikke, for hvis man kigger sådan på det etniske dansker, og ser, hvor forskellige de er, altså, der er nogen, der går i Kongelig Teater, og der er nogen, som aldrig har læst en bog, eller ikke engang kan læse og skrive dansk, så godt. Altså, der er stor forskel mellem danskerne, og de er alle sammen danskere. Og i det her vifte af tusindvis forskellige måder at være dansk på, så er der også nogen, som kommer fra en anden baggrund, og som bliver dansk på deres egen måde. Det skal der også være plads til. Jeg synes ikke, at man kan definere firkantet, hvordan man skal være for at være dansker. Man kan være dansker på tusindvis forskellige måder. Altså, hvis man har den holdning, man gerne vil undertrykke andre, så synes jeg ikke, at det er et særligt dansk fænomen. Det er i hvert fald sådan, som jeg godt kunne tænke mig, at det var. Når det her program bliver optaget og klippet i foråret 2021, så har der været fred i Danmark i 76 år siden afslutningen af 2. verdenskrig. De krigshandlinger, danske soldater har deltaget i, har fundet sted langt fra vores egne grænser, der ligger i den mest velstående del af verden, i det nordlige Europa, hvor man sjældent udsættes for de naturkatastrofer, der haver andre steder på kloden. Så hvor de tidligere historiske hændelser, der har forårsaget et behov for at definere det særligt danske, er opstået efter militære nederlag og afgivelse af land, så skal man måske finde årsagen til den nationalisme, der har blomstret de sidste 20 år, i en trang til at have alt det gode for os selv. Så et sidste spørgsmål i denne omgang må være, om hvorfor eller ikke, det kan give mening at definere en danskhed. Jeg tænker i hvert fald, at der er nogen, der har misforstået noget, eller nogen, der har overset noget, og har glemt, hvordan vi egentlig skal være danskere. Altså, at vi egentlig tager os af dem, der bor i Danmark, at vi egentlig skal være interesseret i andre, inden vi bliver bange for andre. Sådan som verden nu engang er indrettet, så er vi indrettet med nationalstater, som jo er for Danmarks vedkommende et stort fællesskab. Og hvis sådan et fællesskab skal kunne fungere, så skal det være bundet sammen af noget, som er almengyldigt for alle. Jeg tror i hvert fald, at vi godt selv kan lide det her med at definere det over for os selv. Jeg definerer ikke andre mennesker. Jeg mærker efter, hvor jeg er henne, og jeg føler mig rigtig dansk. Men altså, jeg tror, det er en klassisk diskussion, danskere kan have, når der er nogen, der starter den, men det er ikke noget, vi starter op sådan. Altså, jeg tror ikke, man har danskere, der sidder på et værtshus eller nede på Nyhavnen og pludselig siger, skal vi ikke lige prøve at snakke om, hvad det vil sige at være dansk? Det synes jeg ikke rigtig, jeg har hørt før. Det er bare noget, man føler sig. Jeg tror faktisk, måske det er meget godt at få defineret det, fordi der er mange på højrefløjen, der bruger det som et værktøj til at styre alle andre.
Men vi bliver nødt til at få præciseret, hvad er det egentlig, de gerne vil have, det skal stå for? Fordi det er jo det samme, hvis man går ned i supermarkedet og køber karry. Nogen siger, åh, den karry, den er stærk. Og så er der nogen, der siger, den smager jo ikke noget. Sådan er danskhed. Så måske det kunne være rart at få præciseret, så man kan sige til dem, der kommer og lægger beslag på, at danskheden, det er det, vi står for. Så spørger man, hvorfor synes du, at din danskhed er vigtigere end din nabos? Hvorfor er den mere rigtig end de andres? Det er den eneste måde, vi kan komme frem til at finde ud af, hvad er danske værdier. At det er et sted, hvor vi faktisk ikke behøver at være enige. Hele landet dog så vidt om jorden, indhøres danskens sang og majseslag. Du danske friske strand, klog hjernet guldhorn finder, Gud giv dig fremtid, som han gav dig minder. Dig elsker jeg, elsker jeg, dig elsker jeg.